skal have kage i dag. Det skal vi, fordi vi fejrer to rigtig flotte resultater. Vi er nemlig blevet Danmarks mestre gange to i det to år HF, både i karaktergennemsnit og i vores løfteevne. Så en kæmpe stor tak til alle jer, der har bidraget til det her rigtig flotte resultat. Og takken den går først til læreren i klasseafdelingen. Og hvor er Rasmus henne? Rasmus står der. Rasmus han repræsenterer lærerne i klasseafdelingen som lærer, som repræsentant i vores klasseafdelingsudvalg, og så at han elsker kage. Der får vi simpelthen nødt til at have Rasmus til at skære kagen for lige om lidt. Men I gør alle sammen en kæmpe stor indsats hver eneste dag for at vores kursister lige skal klare sig så godt som muligt. I har et stort og helhjertet engagement, både i den i kursisterne fagligt og pædagogisk og socialt. Så det er en stor fornøjelse at være leder i jeres afdeling. Så tak for det. Men klasseafdelingen er jo ikke nogen ø. I er jo en del af den større helhed, som skolen er. Og derfor så var vi jo ikke nået de her resultater, hvis ikke alle i andre også havde været der. Så vi nyder godt af inspiration fra kolleger i de andre afdelinger, fra faggrupperne. Og der er jo slet ikke noget, der kunne lykkes, hvis ikke også administration og økonomi og IT og pedeller og rengøring også var dedikeret til at løse deres opgaver, så hele vores store VUC-maskine, den er velsmurt. Så vi har alle sammen grund til at være stolte af det fine resultat. En gang imellem, så kan man godt så lige fornemme en vis tøven fra nogen af lærerne i forhold til at bryde ud i jubelsang over de her resultater med højt karaktergennemsnit og social løfteevne. Og det stemmer sådan lidt overens med Helle Hein. Hun har sådan systematiseret, hvad det er, der tænder, begejstrer og motiverer lærere. Hun opererer med 5 grupperinger, og kun en af dem motiveres af elevers præstationer i form af gode resultater. De andre 4 lærergrupper, de mener, deres primære formål som lærer er 1. At almen danne kursisterne. 2. At finde for kursisterne til at finde deres indre potentiale. Eller 3. At åbne kursisterne for faget. Eller 4. At udjævne sociale forskelle. Og der er jo en tydelig forskel. Den ene gruppe kun tænder på præstationer. De andre 4 tænder på andre ting. Men er det ikke lidt en falsk målsætning? Line, hvis det sker, det er noget, som du synes, vi skal høre. Skulle du så ikke stille dig her i åbningen? Eller også, skal du kunne holde det på bosset inden bag? Nej, det gør jeg ikke. Jeg ved ikke, om det hjælper ret meget. Det er fint. Du står her. Så er der en chance, at vi kan høre dig. Jeg går herhen. For måske kan vi ikke godt alle sammen blive enige om, at gode karakterer, de ikke er et mål i sig selv. Men hvad er det, de er? De er jo en indikator på, at kursisterne har lært noget her hos os. Og vil vi ikke alle sammen forvente, at det smitter af på kursisternes karaktergennemsnit, at de er blevet alment dannede og har fået evnen til at tænke kritisk? Vil vi ikke også forvente, at det smitter af på deres karakterer, at de har fundet glæde ved faget? At de har fundet deres eget indre potentiale? Og den kursist, som havde de dårlige startkarakterer, men som løftes, fra 0-0 til 0-2 bidrager jo lige så meget til en stigning i karaktergennemsnittet, som den kursist, der løftes fra 10 til 12. Og så er det jo ikke så rosværdigt, hvis en skole har et højt karaktergennemsnit, hvis alle elever de kommer fra uddannelsesvante og ambitiøse hjem. Men det gør vores kursister jo netop ikke. Så jeg synes godt, man kan sige, at det her flotte karaktergennemsnit, det jo først bliver rigtig flot, når det sammenholdes med, at vi er Danmarks mestre i løfteevne. At vi faktisk er en skole, og det gælder ikke kun for HF2, hvor kursisterne klarer sig væsentligt bedre, end hvad der umiddelbart ligger i deres kort. Så er det ikke et tegn på, at de er blevet åbne for faget, at de har fundet et potentiale, de ikke vidste, de havde, at de er blevet almen dannende. Og det er da i høj grad udtryk for, at vi bidrager til at udjævne den sociale arv og følgende ulighed. Så jeg synes, at vi alle sammen, uanset hvad det er, man begejstres for i lærerjobbet, har grund til at glædes over, at vi her på skolen er så gode til at få vores kursister til at vokse og udvikle sig, og at det også sætter sig spor i deres karakterer. Så tillykke med det fine resultat, og så vil Rasmus skære kagen for. Vi har det svært for os. Det er godt, at vi skal det, Rasmus.
Jeg vil gerne skære løftet. Hvordan gør vi det? Kan vi bruge den ene side? Hvordan gør vi det? Det bliver ret store, som du kan se. Jeg tror, jeg det ved jeg ikke. Hvis der ikke bliver nok til så må vi det. Der bliver rigeligt. Vi har chancen. Så skal vi dele to gange, den anden vej ned, ikke? Så passer det. Så Thank you.